Hej og velkommen til den her bil. I dag skal vi teste en masse mærkelige slik, vi har fundet her i Thailand. Vi er nemlig på ferie i Thailand i 2 uger. Og så i sidste video lavede vi en haul om noget, vi havde købt i Thailand, hvor vi købte en masse sko og tøj og alt muligt. Men nu er det så slikket og en drikkevarer, vi skal smage fra Thailand af. Og slikket viste vi i videoen før, som I forhåbentlig har set før den her video, for det vil være lidt smart, for så kan I lige se nogle af de ting, vi har købt. Men hvis ikke, så kan I se nogle af de slik, som vi også viste i sidste video. Men ja, vi går bare i gang. Hvad vil du starte med at tage den første? Ja, hvad? Det skal være slik. Bare tag et eller andet slik. Ja. Bare tag, hvad du føler. Hvad finder jeg? Det der. Inden de kan tage. Jeg tror, jeg finder sådan nogle her. Okay. Det er nogle pomfritter, man kan dyppe i ketchup. Hvad skete der det der? Nå, ja. Vi har sådan nogle pomfritter her. Det kan man dyppe i ketchup. I'm back. Nå. Lad os åbne. Du siger bare, hvis Ej, det var også svær at åbne. Skal jeg prøve? Den tror jeg engang, du kan åbne. No. Glem, hvad jeg sagde. Glem helt, hvad jeg sagde. Shit. Glem helt, hvad jeg sagde. Ja, okay, vi kan godt bare dykke ned i det der. Det skete lige en lille fejl. Men ja, det er simpelthen bare nogle gule pomfritter med noget, der skal forestille ketchup. Som ikke er ketchup, kan jeg så lige påstå. Vi skal lige holde den lidt, fordi at... Okay, er du klar? Ej. Jeg dypper den bare godt ned i det her ketchup her. Sådan der. Ketchup. Skal den lige dryppe af. Det skal ikke lige falde ned. Så. Det er sådan der er lige noget ketchup på, der kan I se. Okay. 3, 2, 1. Det smager fint nok. Det smager godt. Men det er lige lidt for sødt. Altså, det er lidt sjovt, det der røde noget. Det der ketchup, det vil jeg faktisk ikke. Jeg vil gerne lige pomfritter normalt. Det har jeg ikke forstået. Jeg vil hellere have det røde. Men det kan jeg bare ikke spise rent. Så jeg bliver sådan lidt nødt til Det de gjorde jeg pomfritter sidste gang. Ja. Det smager lidt sjovt, det der røde Men noget. det var noget andet noget. Jeg har lige ret kamera lidt sådan der. Mm. Okay, hvad vil vi rate den? Jeg synes, det smager ret godt. Jeg rater den 7. 7 af 10. Jeg rater den 8 af 10. Jeg synes, det der ketchup smager ret godt, men det var lige sødt nok. Jeg rater den 7,5 ud af 10. Okay. 7, 7,5 og... Nej. Det var der 8. 7, 8, Ja. 7,5. Okay, vil du finde næste ting? Skal jeg finde næste? Den fjerner vi lige. Ja, bare rigtig det væk. Det næste er den her sådan en stang med, hvad er det, sådan jordbær og æble, tror jeg smag. Det er sådan noget, Jeg elsker slik med æble. Det synes jeg ved ikke helt, hvad det er. Det er sådan noget, det er i hvert fald sådan en stang med. Jeg tror bare, det er en sang med sukker udenpå. Ja, surt så. Skal jeg prøve? Shit, den er. Nu har jeg sådan lidt fede fingre. Ja, vi har fedtet fingre nu på den der. Det er åbent. Jeg har ikke fedtet fingre. Jeg kan godt åbne Sådan den. der. Nej, så fik vi det åbent. Det er en halvdel. Ups, det var ikke meningen, den skulle helt ud. Okay, det er fint. Nå, Kan I ikke bare tage en bid for hver ende? Hvad gør du så? Tag det på midten. Jeg tager midten. Okay. Ja, vi gør det fra samme kæde. Nej, I behøver ikke. Okay, bare gør det på samme tid. Jeg tager bare. Jeg var meget, den smager lidt af finsang lige i starten. Jeg synes ikke, den smager slik. Og den er syntetisk. Jeg skal lige gå det ud på gulvet. I får Hvorfor mit gulv? room Kan vi få room service? Kommer de bare ind nogle gange. Okay, det er ikke lige mig. Jeg synes, Nej, det Jeg elsker den. Jeg synes, smager meget. Vil du have den så? Ja. Ja, okay. Spis du papir. Ja. Okay. Ikke lige mig. Lidt for syntetisk. Den smager lidt. Hvad Jo, altså, det er ikke fordi, den smager vildt Den smager dårligt. ikke af frugt. Nej. Der er nok sådan noget 10% frugt i den Og stang jeg kunne der. overhovedet ikke smage jordbær i hvert fald. Jeg Og kunne så er lige der- smage lidt æble. Så er der 400.000 på den sukker hvad i skal den vi der. så? 100%. Nå, vi skal lige rate den, Palle. Nå. Hvad rater du den? Du sagde, du godt kunne lide den. 6,5. Okay, jeg rater den 4 ud af 10. Jeg rater den 3 ud af 10. Okay, skal jeg finde næste ting så? Yes, må jeg gerne. Det bliver nok dem her. Dem tror jeg godt.
Jeg tror, vi alle sammen har set den, men der er jo forskellige smage af dem her. Der er jo rigtig mange smage af dem her. Der er sindssygt mange. Men det er nok den originale, den her. Det er bare det der brød med med chokolade. chokoladeting. Der Den bliver der mange pind. forskellige smage. Jeg tror, det er en i en pose, måske. Yes. Aha. Kækker. Aha. It's good. That is so crazy. Det ligner saltstænger. Ej, det gør det faktisk. Det er det også. Det er saltstænger med chokolade, tror jeg. Saltstænger uden salt, men med chokolade. Bare de der stænger der med chokolade. Nå. Det ligner- en flamme, eller dem der, man tænder til. Ja, det skulle jeg lige til at sige det. Ja, stjernekaster. Det kan Det man holde ligner så hernede, meget så resten stjernekaster. brænder bare sådan. Okay, er du klar? 3, 2, 1. Mhm. Det var godt. Og jeg er helt kedelig. Mm. Jeg tror, jeg kunne spise 2 af dem der, så ville jeg være træt af det. Ja, det bliver lidt kedeligt. Og det er tørt. Jeg har allerede brug for vand. Så er det godt, at vi har 4.000 drikkevarer lige om lidt. Ja. Som forhåbentlig smager godt. 4. Det er 4. Der er bare tusinder skal bag. Nej. Alle nullerne skal i. Nå. Vi fjerner det her igen. Thumbs up. Men når jeg har spist 3, så ikke thumbs up. Okay, hvad vil I rate den? Jeg rater den Jeg rater den 6 ud af 10. 5 ud af 10. Det smagte meget godt, Og jeg rater den 7 ud af 10. men man vil ikke Den få smager sådan- godt, men kun til at starte med. Nå. Så bliver Så man lidt tænker træt. jeg, det er... Det er også... Nej, det kan jeg ikke åbne, tror jeg. Det kan vi ikke åbne, tror jeg. Okay, skal jeg bare Det åbne var den her? faktisk bare med i sidste video, var det ikke? Var det egentlig ikke med i sidste video? Det tror jeg. Ja, jeg fik den åbnet. Det var med i sidste video, så Okay, vi har den her. det var med i sidste video, ved jeg. Ja. Det gør det igen. Kan du bare hælde det ud? Ja, bare hælde det ud. Ja. Bare hælde det ud. Nu regner det med slik. Snart. Nej, det skal vi lægge ud på den her. Det er lidt klamt. Er det ikke? Okay, skal jeg ikke bare hælde ud Jo. på jeres hånd? Kom bare. Sådan der. Ja, okay. Jeg vil også have nogen. Ja, Det her ligner jeg tager bare en blå og en rød. Bare tag en blå og en rød og Det en ligner orange. det her. Tag en blå, rød og orange. Det ser lidt Blå, sjovt. rød. Så, nu har jeg taget Det en er blå, rød. blokblast, det her. Skal vi spille blokblast? I virkeligheden. Ja, det kan vi Og godt. jeg tænker at lave sådan nogle her i kæmpe version. Og jeg Okay, prøver at bygge lidt. Tag en blå, rød og orange. Det har jeg. Jeg sætter mig lige lidt mere til at rette. Okay, skal vi smage en orange? Du har ikke nogen orange, Visus. Der har du ikke. Du har en ekstra orange. Mm. Nu har jeg bygget et eller sejt her. Det, der er en orange her. Kan vi se Så, det? der er mange orange her. Bare tag det her, Visus. Jeg mangler også. Og så put det ned bagefter, når du er færdig. Skal vi bruge Ja. den der pose? Okay, er du klar? Ja. Skal vi tage den orange? Ja. 3, 2, 1. Ej, Ej, det er alt for blødt. jo. Jo. Ej, det har en dårlig konsistens. Tager vi en blå. Blå. BLO. 3 og 1 nu. Ja. Ja, det er jo bare det samme. Fedt, det smager det samme. Og så er der bare sådan en. Så er bare rød. Jo. Ej, jeg vil ikke have flere. Jo. Så er det godt, at jeg ikke er flere farver. Vi får pæk. Ja, det var ikke godt. 2 af 10 for mig. Det siger jeg jo. Det er 3 ud af 10 for mig. Nej. Japansk Skal vi bare åbne den her? Jeg er bare lige Skal vi soda. prøve at åbne dem her? Ja, vi åbner bare den her. Nu håber vi Det ikke, gik galt går sidste gang, så det Ja. skal bare ikke gå Du galt skal bare igen. sætte munden på lige med det samme. Hvis det siger, at det går galt, så... Okay, men de skal jo nok se det på kamera, det er sjovt. Så ringer Er du vi klar? til Rune. Klar. Klar. Hvad du skal fjerne hånden? Ja, det kan jeg nok Så gøre. nu bliver skudt ned. Ej, jeg er bange for, at den springer Jeg gør over det det, hele. Nej, men jeg skal sådan lidt hurtigt. Ja. Altså, okay, er du klar? Så kan de Klar. se noget, når skud. Nej. Det blev lykkedes. Vi har fået tørret op, og ja, nu er den klar. Vil du starte med den? Ikke sige, om den smager godt eller den smager dårligt. Så siger vi bagefter sådan i kor, hvad vi synes, den smager om. Okay. Det smager af appelsin, men... Altså, vi siger ikke, hvad den smager af. Vi siger bare, om vi synes, den smager godt. Det smager ikke særlig meget. Nej, det smager virkelig af ingenting. Jeg får ikke ret meget ned, fordi den lort i Jeg kugle, kan ikke lide den. Ja. så må igen. Skal du prøve at smage? Ja. Skal du smage igen? Så. For mig der smager den bare brus nærmest.
Jeg synes bare, det er vand med brus, faktisk. Ja, det Der smager er næsten ingen smag i. som i ingen smag nærmest. Det dufter heller ikke af noget. Det smager Altså, godt. den smager ikke dårligt. Nej. Okay, hvad vil du rate den? Jeg rater den bare 5, fordi nej. 3,5. Så jeg kan faktisk også lide dansk vand. Jeg vælger nok 7 ud af 10. Jeg Fordi at jeg kan faktisk godt lide, at den ikke smager så meget. Men samtidig så er den også lidt kedeligere end forventet. Jeg siger 5 ud af 10. Hvorfor er det altid mellem den smager hinanden? ikke af ret meget. Efter Og så, den smager fint nok. Og så er jeg heller ikke helt så vild med appelsin. Ej, der er noget på der. Ja, okay. Sten, så er det mig til at tage en. Ja. Yes. Og det... Jeg synes, skal vi ikke slutte med den her? Den er sådan 16. Så bare tag den grønne. Ja, vi tager den. En grøn Fanta med... Fuck, det står mærkeligt på. Ja, det står så på tegn. Det kan jeg ikke. Langa Ananas. Det ligner en ananas, appelsin og en banan. Ligner det ikke det? Ej, der er helt vådt her. Jeg var bange for, at der lige ville ryge noget over kanten der igen. Okay. Det ser meget... det dufter bare. Åh. Lige med smag på Ej, det dufter giftigt. Og den fandme også bare en giftig farve. Ej. Det dufter sådan. Jeg tror, vi skal være lidt forsigtige med den her. For Ja. det går nok ikke af igen. Så kommer gift ned. Så. Hvis Jeg jeg siger ikke, du ikke kommer ud, så er det fordi, så ved jeg godt, hvad der skete. Ikke sige, om den smager godt eller dårligt. Okay. Og stille mig over bordet igen. Okay. 3, 2... Det smager meget banan, hvis jeg Hvad synes du, det smager godt? Hvad synes du, det smager? Jeg synes, det smager meget banan. Jeg synes, det smager af banan blandet med det der... Vi har altså smagt de grønne sportssodavand. Dem, der også er i rød. De der danske nogen der. Ja, det smager af sportssodavand blandet med banan bare. Ja, det smager sådan Det lidt smager sjovt. mærkeligt Det smager ikke så smag. meget af ananas. Og Nå, hvad vælger du den? Rater den 7,5. Okay, jeg rater den 7. jeg rater en 8 ud af 10. Okay, hvad vil du tage en? Hvorfor er vi altid imellem hinanden? Hvad? Vi rater altid imellem hinanden. Sådan en her Fanta. Fanta. Og det var, er det overhovedet forkert? Der står det samme på plads. Okay, så er der ikke stille det. Her står der med danske bogstaver. Nej. Jo, Nej. Fanta. Nå, ja. Nå, her. Ja. Det er jo ikke kun danske. Nej, det var... Det er sådan noget, jeg ved. For Vil jeg du går i prøve at skole. åbne den? Det tror jeg fandme ikke, altså. Jeg bider den altid op. Nej, du kan ikke. Jeg gør. Ligesom i Danmark, der skal de hænge Prøv at smage. Så Du skal være lige så stille med den, fordi det der, det skal ikke gå i seng. Ja. Det var det, jeg snakkede om lige før. Altså, det smager det samme, synes jeg. De røde sportssodavand, dem der, Det Det smager kan godt være. freaking meget. det er det. Bare med mindre brus i. Og så er det Der er ikke helt, der er bare faktisk ikke ret mange brus i den her. Jeg ved ikke hvorfor. det. Ja, okay. Vitus, vil du tage den sidste? Det er nok også den sejeste. Det er den, jeg nok har glædet mig allermest til, fordi den bare ser sindssygt sej ud. En watermelon drik Drik. eller sådan et eller andet sodavand. Jeg elsker vandmelon, og især sådan en drikke. Ja. Den dufter godt. Jeg glæder mig så. Ikke sige, om den smager godt eller dårligt. Det skal jeg have en overraskelse til. Det er også vores sidste ting i dag. Ej, for helvede. Er du klar? Okay, ja. Sidste gang jeg siger. Jeg synes, den smager... Okay, Ja, det er nu. synes du, det smager godt eller dårligt? Godt. Jeg synes Okay. også, den smager godt, men den smager sådan lidt sød i vandmelonen. Eller det er sådan lidt en mærkelig smag. 8. Hvad rater du den? Så ved jeg den 7. Jeg rater den nok 7,5. 1. Jeg kan ikke lide den. Det var alt for den her video. Det er den her content, hvor der vi smager Venom slik, eller om I bedre kan lide de der Fortnite-videoer, som I laver. Det må I gerne lige skrive, hvis Så I jeg skulle lave en gaming-kanal, hvis I godt kan lide de der Fortnite-videoer. Ja, så en roomtur. så kan vi ændre vores billednavn til vores navn til et eller andet gaming. Så husk at like og subscribe, og så ses vi i næste video. Hej hej. Aha. Bølle.